3, 2, 1. Kør. Højre 2 plus 400 helt ud. Top til højre 5 minus snit. Det er top til højre 5 minus snit. I venstre 5 minus pas på snit. Til top beskæld 100. Venstre 3 plus før træerne. I højre 4. Straks venstre 2 plus. Straks venstre 2 plus væk. Til venstre 4 fuld. 260. Højre 5 minus. Måske fuld skær. Højre 5 minus. Måske fuld skær. 260. Top ved den hvide pæl. 100 til en lille top minus. Double warning. Straks venstre 3. Til højre 3. I venstre 3 plus. Der er glat og åbner. Væk. Til venstre 3 minus ved gården. Den er glat skær. I højre 4 måske fuld snit over top. 300 helt ud. Højre 2 plus ikke skær. Før skiltet. Det er højre 2 plus ikke skær før skiltet. 200. Top fuld. Og 100. Til venstre 5. 160. Top minus. Pas på. Der er 60 til højre 4 smal i lysningen. Og der er 60 til venstre hårnål helt rundt. Højre 4 smal og 60 venstre hårnål. Helt rundt. Til højre 5. 260. Venstre 5. Det er venstre 5. Og 140. Til en lang top fuld. 100. Venstre 5 til chikane start fra højre. Der er 100 til venstre 5 til chikane start fra højre. 200. Venstre 4 minus. Pas på. Måske snit til skil. 400 helt ud. Top til højre 5 minus snit. Det er top til højre 5 minus snit. I venstre 5 minus. Pas på snit. Til top. Og 100 venstre 3 plus 40 træerne. I højre 4. Straks venstre 2 plus igen. Væk. Venstre 2 plus væk. Til venstre 4 fuld snit. 260. Højre 5 minus. Måske fuld skær. Det er højre 5 minus. Måske fuld skær. Og 260 igen. Til top ved den hvide pæl. 100 efter til en lille top minus. Double warning. Straks venstre 3. Til højre 3. I venstre 3 plus væk. Og den er glat og åbner. Til venstre 3 minus. Skær, den er glat ved gården. I højre 4 måske fuld snit over top. 300 helt ud. Højre 2 plus ikke skær før skiltet. Det er højre 2 plus ikke skær før skiltet. 200. Top fuld. Og 100 til venstre 5. 160. Til en top minus pas på, der er 60 til højre.